Hej, kendt for bekendt. Den her XYBDT Bluetooth og forforstærker sag her er virkelig fed til pengene. Den har rigtig mange features. Så lad os starte et sted her. Så den har AUX indgang og udgang. Så den har en out på den her side her, og så en indgang på den her side her. 3,5 mm stereo jack. Så vil sige, at den kan formidle en AUX forbindelse, altså en eller anden form for afspiller, du trækker ind her, og så kører du ud på den anden side. Og den kan så også modtage Bluetooth direkte via Bluetooth 5.0. Så vil sige, at du kan skifte mellem de to signaler, og det kan du med appen CineLink. Det er en måde at gøre det på, og så også på forsiden her, når den er tændt, så kan du lave et enkelt tryk der i midten, til at så lave den omskiftning imellem de to. Hvad du ellers lige kan med appen, udover at skifte imellem de to signaler, det er, at du kan introducere et password, som du så er i stand til at tage selv, og du kan give den et andet device-navn, altså give den en anden navn på Bluetooth. Yes, så der er bas og discant justering på hver side her. Du har discant justering på den her side, bas justering på den side, og så volumen i midten. Strømmen du tilslutter kan gå hver alt fra 5 til 24 volt, og du kan vælge mellem at det skal være 2,1 mm DC stik du forbinder med, og så være simpelthen ledninger, som du kan forbinde med med den her skruetrækker her. Der er knapper med afstandsstykker til top- og bundpladen her, så du kan få lukket produkter, og det kan stå frit. Så virkelig en fed lille sag, som kan rigtig mange ting til ikke ret mange penge, og lyder ganske fin, ganske behagelig lyd, og i og med, at du har tonekontrol, kan få det til at lyde fedt. Yes, det er lige ved at sige omkring XYBDT. Er det kendt for bekendt, kan det rigtig sjovt med projekterne. Hej hej.